I denne video vil jeg fortælle om den praktiske proces, når man skal have installeret et solcelleanlæg. Altså hvordan foregår det i praksis, og hvad kræver det af vedligehold efterfølgende. Der er en del, der er bekymret og siger, jamen, skal jeg kende en elektriker, der kan komme og hjælpe mig hver 14. dag, eller skal jeg læse en tung bog omkring, hvordan et solcelleanlæg faktisk fungerer? Nej, det gode ved et solcelleanlæg er, at det er stort set vedligeholdelses- og bekymringsfrit. Hvis vi tager vedligeholdelsen først, så er der grundlæggende ikke nogen vedligeholdelse på et solcelleanlæg. Man kan vælge, hvis man ønsker det, en gang eller to om året, at spule panelerne med en haveslange for at få eventuelt skidt og møg væk fra dem. Det kan give 1-2% ekstra produktion, men hvis man ikke gider besværet, så fungerer et solcelleanlæg helt glimrende, uanset om der skulle være kommet en lille fugleklat eller noget støv på det. Så anlægget producerer grundlæggende i mange, mange år, uden at man behøver vedligeholde det. Så det er egentlig for dig, som køber et solcelleanlæg, er det mere et spørgsmål om, hvor meget har du egentlig lyst til selv at involvere dig i det. Hvis du har lyst, kan du bruge appen hver dag, kigge på, hvordan står det til, producerer jeg det, jeg ønsker, skal jeg justere lidt på, hvor meget batteriet tager ind og tager ud, men du kan også vælge at overlade det fuldstændig til systemet. Så har systemet fuldstændig kontrol på, hvor meget bliver produceret, hvor meget bliver hentet ind og ud af batterierne, og på hvilke tidspunkter sker det. Så jeg vil faktisk sige, at når du først har købt solcelleanlægget, og det er blevet installeret, så behøver du egentlig ikke tænke på det de næste 30 år, for det klarer sig selv. I tillæg, hvis der skulle opstå fejl på solcelleanlægget, så er det, der hedder inverteren, som er hjernen i solcelleanlægget, den er koblet op på nettet, så vi hos DCC Energi kan følge med i, om der opstår fejl, og vi kan reagere på dem. Det skal også siges, at det er meget sjældent, der opstår fejl på solcelleanlæg. Solceller er en gennemprøvet teknologi, som har blevet leveret de sidste 25-30 år, og som har meget få ting, der kan gå galt. Men selvfølgelig, hvis der skulle gå noget galt, så står vi også til rådighed til at hjælpe med at løse de problemer, der findes. Hvad har man af støttemuligheder på solceller? Man har mulighed for at få håndværkerfradrag. For hver beboer i det hus, hvor der installeres solceller, der kan man tage 9.000 kroner i håndværkerfradrag. Og det er jo bare med til at gøre investeringen endnu mere rentabel, at man kan få det fradrag oven i en forvejen relativt lav pris og fornuftig tilbagebetalingstid. Udover vedligeholdelsen er der også nogen, der spørger, hvad er de fremtidige muligheder? Hvad kan jeg opgradere med? Er der risiko for, at jeg køber noget, som ikke virker om et år eller 2 eller 5, fordi der er kommet nye teknologier? Nej, det man kan sige, det er, at solceller som sådan har udviklet sig meget de senere år. Men de sidste 2-3 år er det som om, vi har nået grænsen for, hvor meget en solcelle kan producere per kvadratmeter. Det vil sige, at risikoen for, at der i morgen eller om et år findes et anlæg, der kan producere det dobbelte på din tagflade, er meget, meget begrænset. Samtidig har vi muligheder for at softwareopdatere din inverter, så når der kommer ændringer eller forbedringsmuligheder, f.eks. i måden vi styrer et batteri på, eller måden vi kommunikerer mod en varmepumpe, så er det noget, vi kan lægge ind på din eksisterende inverter, så der ikke er behov for at skifte den ud. Så solceller er en både rentabel og langsigtig investering med et meget, meget lavt vedligeholdelsesbehov. Det kan næsten ikke være mere enkelt. Hvis du ønsker et skræddersyet tilbud på solceller til dit hus, så gå ind på dccenergi.dk for at kontakte os.